Velkommen til Fejø Kirke. Kirken ligger meget atypisk for kirker. Den ligger nemlig helt ude ved vandet, hvor den normalt ville have ligget oppe i byen. Den ligger 20 meter fra vandkanten, og det er fordi den oprindeligt, da den blev bygget i perioden 1240 til 1265, blev brugt som fælleskirke for Askø, der ligger derovre, og Femø, der ligger den vej over, og til dels også for Vejrø. Kirken er bygget i det, der hedder senromansk stil, det vil sige med vinduer, som sådan er rundbuede, og det var de faktisk indtil en gang i 20'erne, hvor Nationalmuseet rejste rundt, og så ændrede mange af kirkerne, så nu er vinduerne blevet mere spidse, så det er nygotiske vinduer. Kirken, den er, kan man sige, en lidt speciel kirke, en lille kirke, men dog med et meget, meget stort befolkningsgrundlag, da den blev bygget. Kirken er oprindeligt jo katolsk, som alle kirker var det i 1200-tallet indtil reformationen i 1530, viet til katolicismen, og den er viet til Sankt Nikolaus, altså de søfarendes helgen. Nogen kalder ham julemanden i dag, og hvis man går op i tårnet og kigger, så kan man se resterne af en hvid sandstensfigur, der er viet til Sankt Nikolaus. På Fejø, der har vi to kirkegårde. Vi har den gamle kirkegård her omkring kirken, og så har vi en ny kirkegård cirka 200 meter væk fra kirken. Nye kirkegård, det er så meget sagt, fordi den er faktisk indviet omkring 1880. Og hvorfor blev den det? Jamen det blev den, fordi i 1860 ved folketællingen der havde Fejø 1801 indbygger, og det betød, at der døde omkring 30-35 stykker om året, så da man var kommet hen til 1880, der var simpelthen ikke plads hernede mere. Og der var ikke orden på kirkegården. Det kan man se af nogle dokumenter, jeg har fundet på Rigsarkivet, hvor den daværende pastor Evaldsen i 1883 skriver ind til Kirkeministeriet, at han søger om at få lov til at ansætte en graver herover, som kunne ordne kirkegården, fordi der var slet ikke skik på noget som helst. Den første begravelse, han havde forrettet herovre, der havde der ligget opgravede knogler og ting og sager under nogle af buskene, og det havde ikke været særlig rart. Og her for nylig på den seneste begravelse, han har haft, der havde man gravet ned, hvor liget end ikke var forrådnet, så man måtte grave et andet sted. Og det var fordi folk, de gravede selv, de ville ligge op på den nye kirkegård ligge, og graverkalene, de boede, som det hed, afsides på øen, og så kan man diskutere afsides, der er ikke mere end 3,5 kilometer i nogle retninger herfra. Det fik han lov til at ansætte en graver. Han havde oppe i byen fundet en hæderlig mand, som for 50 kroner om året godt vil varetage det, og som vi klarer de der 30-35 begravelser om året, og sætte skik på kirkegården med gange og autoriserede gravsteder, hvis man kan kalde det det. Den første graver, han tiltrådte i 1884, det var min oldefar Hans Hansen. Han var graver i 20 år, og da han døde, der overtog konen Christine det, og var graver i 19 år. Da hun døde, der overtog sønnen Andreas Hansen det, og var graver i 32 år. Og da han døde, der overtog min far det, og var graver i 5 år. De boede alle sammen som graver på nær min far over i et lille hus, der ligger lige her ved siden af kirken. Et graverhus bliver det kaldt, har aldrig tilhørt kirken, det har tilhørt nabogården, hvor det oprindeligt skulle bruges som aftægtsbolig. Det blev det så ikke brugt til. Min far, han har også fortalt et par historier. Når jeg kom med herude, så sad jeg altid på en lille sten over ved tårnet, når han gik op og ringede, og det var jeg sgu ikke sådan særlig meget for at sidde her sådan en mørk oktoberaften som 5-årig, men sådan var vilkårene. Men far, han kunne fortælle, en af de første, han skulle begrave efter sin far, det var en skræddermester, som ligger over ved våbenhuset, lige over i den retning der. Og konen, hun havde været død i 20 år, da han gravede ned der, og fik slået et hul på kisten, så lå hun faktisk dernede, og var lige så frisk som den dag, hun blev begravet. Han kunne beskrive hendes lange hvide hår og hendes hud, der sådan minder om appelsinhud, eller sådan lidt som det kvinderne op i en vis alder, de får også. Og det var så godt, så han kørte op til præsten og sagde, hvad skal jeg gøre? Men du må dække lidt til, siger han, og så må vi sætte ham ned ovenpå der. Det mest spooky, det var, at da faren kom hjem, der havde mor lavet høne i karry. Og dem, der ved, hvad høne i karry, det er altså en kogt høne, som så kommer ned over karrysovs og sådan nogle ting. Og far, da han så det skin på den høne der, så skulle han ikke have høne i karry. Og siden den dag, der spiste far aldrig nogensinde fjerkræ, eller skin fra fjerkræ efter den dag. Der var også en anden gang, han kom hjem, der kom han blæsende hjem sådan en mørk efterårs vinteraften der, at der var nogen, der havde revet huen af ham. Han gik altid med sådan en strikhue. Han mente, at det var Satan selv, der havde gjort det. Så indtil næste dag, da han kom ud, så kunne han så, at hans hue den hang i en af tjørnegrenene, der rager over muren, fordi der var tjørn hele vejen rundt, så det var nok ikke så alvorligt, som det oprindeligt har været. Jeg vil egentlig ikke sige så meget mere om kirkegården her. Hernede, der kan man i dag kun blive begravet, altså urnebegravet, fordi lige
kistebegravelser. De forgår ikke på grund af det saltvand, der trænger ind i vandet hernede. Så hernede er det kun urnebegravelser. Op på den nye kirkegård, som den hedder, der er det kistebegravelser. Du kan også blive urnebegravet op, og faktisk en tredjedel af dem, fordi der er ikke så mange, der dør herovre mere om året, fordi nu er der kun godt 400 indbyggere. Så der har man taget en tredjedel af kirkegården og lavet om til skovkirkegård. Altså hvor der er plantet nogle træer, så kan man blive begravet ned under de træer og få en lille sten, men ikke et specielt sten. Så... Men ellers så synes jeg lige, vi skal gå ind og kigge og høre lidt om kirken indendørs også. Der er faktisk mange spændende ting også. Hvis man kigger kirken indvendigt, så er den ikke særlig oprindelig, fordi Nationalmuseet de rejste i 20'erne rundt og gjorde alle danske landsbykirker ens de samme blågrå farver. Jeg synes, det er synd. Vores altertavle deroppe, den er fra 1665. Den er nyklassicistisk, som det hedder. Den har fået et nyt maleri på i 1865 af en ret berømt maler, der hedder Christen Dalsgaard. Vi har også et par ligsten deroppe, den ene efter Jens Christoffersen Brun, der var præst. Han har også et epitafium, han døde i 1613. Og vi har efter en, der hedder Karen Jensdatter, som jeg ikke ved, hvem er. Jeg kan ikke finde noget om hende i kirkebøgerne, så det må være en gårdmandsdatter sikkert. Døbefonten, den er af Gotlands sandsten. Den er fuldstændig identisk med den i Femø Kirke, som er oprindelig i Femø Kirke. Så man vil gå ud fra, at den her den er nok fra omkring 1550, så det er heller ikke den oprindelige døbefont, vi har her. Vi har et dåbsfad og lidt sølvtøj omme bag alteret. Det er ikke frem, og det er ikke sådan noget særligt, men det er sådan noget, der typisk er givet i taknemmelighed over, at det er gået godt. Et skib, der ikke har havareret, nogle folk, der er kommet sikkert over isen og sådan nogle ting. Vi har også en præstestol herovre på venstre hånd. Den er lige så gammel. Den er også nyklassicistisk fra 1600-tallet. Den har dog senere fået sat nogle apostolske figurer ind efter forelæg for Bertel Thorvaldsen. I starten der skrev Nationalmuseet, det var af Bertel Thorvaldsen, men man skal sgu ikke tro, at han er taget til Fejø Kirke for at hugge eller skære træfigurer til vores alter. Vi har også nogle kirkeskibe her. Vi har det første, det hedder Enigheden, givet af familien Groth Simonsen og en hel masse gårdmænd på Fejø. Der er navne på omkring 60 personer, der har været med til at give penge til skibet. Det er fra 1811. De 2/3 af dem, det var cirka gårdmænd. Det er det, der hedder en orlogsfregat, fordi den har kanoner. Skib nummer 2, den hedder Ebenezer. Det er også en orlogsfregat. Den er der lidt sjov historie om. Den stod op på kirkeloftet indtil 1983, hvor den daværende præst syntes, at det skulle restaureres. Det blev den, men vidste ikke, hvor den kom fra, eller hvor gammel den var. Men da man lukkede den op, så stod der, den er bygget af skipper Lars Hansen i Middelfart i 1866. Og hvorfor Lars Hansen han har bygget sådan et skib som skipper, man har kunne forske og finde ud af, at han har været på land i 4 år på et tidspunkt. Han har sikkert været syg, fordi han døde ret kort efter, ikke andet et par år efter vores enighed, eller Ebenezer den blev indviet. Så man ved, den er fra 1866. Der hænger en fuldstændig identisk en over i Sankt Nikolaj Kirke i Middelfart, så den har han bygget også. Den byggede han i 1863, så han har bygget sådan 2 ens skibe og brugt samme skabelon. Det sidste skib dernede, det er ikke en orlogsfregat, det er det, der hedder et kofferdiskib, en parketbåd, et lille fragtskib, en lille coaster, kan man kalde det dengang. Den hedder familien Iversen, og der var ingen, der vidste, hvornår den kom fra, eller hvem der havde givet den. Indtil jeg kom i forbindelse med en gammel fejlbatsing, en af mine gamle legekammerater, som kunne fortælle, at hun i nogle af sine forældres papirer, eller bedsteforældres papirer, havde fundet, at det var en tip-oldefar, Niels Iversen, der havde givet den, fordi der var hans far, han hed Ivar Nielsen, han druknede i 1834, hvor Niels Iversen var 2 år gammel. Og så ved man, at han har givet den et sted mellem 1834 og 1904, fordi han blev selv færgemand på Fejø, og i 1904 der druknede han ved Bandholm. Så nu ved man også, hvor det skib det kommer fra. Ellers så har vi et par epitafier, vi har en præsterække, vi har sådan et par mindetavler, og vi har et ældre orgel, som kommer fra en kirke på Falster. Vi har fået det engang først i 1900-tallet. Og man skal jo passe på, hvad man siger, fordi jeg er både døbt, konfirmeret og gift her i kirken. Så på et tidspunkt, da jeg var guide for en bus, så kom der et par andre gæster ind og så med. Og så sagde jeg, der har vi også et orgel, og det er sgu ikke rigtig noget at være. Mange har ikke nogen toner og kan ikke spille. Hvorefter ham, der kom ind for sig selv, han sagde, kan man spille på det? Så sagde jeg, det kan man sikkert godt, ikke også? Altså, han gik op til det. Kan man tænde for det, sagde han. Så det ved jeg ikke, sagde. Da jeg var knægt, der kunne man tænde 50 om søndagen ved at få en pind, og så pumpe med en orgel. Men det kunne tændes for det. Han sagde, tør vi tænde for det? Det kan du roligt gøre, så jeg kender graveren. Så han tændte for det, og så sagde han, det er altså stemt for 3 måneder siden. Sagde jeg så, okay.
Og så begyndte han ellers at trække ud i taster og pedaler og det hele, og så spillede han 4 numre, så folk de satte sig ned, og de klappede hver gang. Og så kiggede han bare på mig og sagde, du skal ikke sige, at det er et dårligt orgel det her. Det er ikke lige så stort som det, jeg plejer at spille på i Roskilde Domkirke, men det er et helt udmærket orgel. Hvis man skal sige sådan en sidste god historie, ikke en løgnhistorie, en sand historie, vi havde en navnkundig murer, der hed Murer Kulle. Han restaurerede kirken indvendigt i 60'erne, hvor gulvet blev lagt helt om. Der var riste ude i mellemgangen, hvor man oprindeligt i gamle dage sikkert har haft kister stående ned. Det var der ikke mere. Han har gravet det hele op, og undervejs der har han sådan fundet resterne af 4 skeletter, blandt andet 4 kranier. Og kranierne dem han sat op på knæfaldet foran alteret. Og Murer Kulle, han skulle altid klokken 9, der skulle han have sin frokost, som det hed, en ostemad, en kop kaffe og et par smøger. Og han synes også, at kranierne de skulle have en smøg, så de fik hver en smøg i bunden der, og næsten lige da han satte en smøg i munden på dem, så gik kirkedøren op, så kom præsten og biskoppen på uanmeldt besøg der. Og biskoppen var simpelthen ved at slå i bagdens flikflak i sin sorte kjole der. Han synes absolut ikke, det var anstændigt, det Kulle han havde gjort. Hvortil Kulle han sagde, jamen, jeg synes, at det er meget anstændigt. Jeg har sat dem pænt, og de får samme behandling som mig. Og jeg lover, at jeg skal nok lægge dem lidt i samme rækkefølge, som jeg har taget dem op der. Og så vendte de bare rundt, og så gik de. Det var egentlig, hvad jeg vil sige om Fejø Kirke indvendigt. Så vi har egentlig også, den har været involveret i en krig, ved man, hvis jeg lige skal tage det på faldrebet. En gang i 1800-tallet, der røg en kanonkugle ned igennem loftet, og den er på vores ømuseum i dag. Og det er faktisk ikke en kanonkugle, det er en granat, fordi der er hul i den, hvor der har været sprængladning i. Der har været skrevet lange artikler om det er en svensker, en dansker, eller hvad fanden det er, der har skudt den der af. Men det er nok en engelsk granat, der er vildfaren, fordi dimensionerne og vægten og hvor mange pund den vejer og alt det der, det passer på de engelske granater. Så den kan man se op på vores lokalhistoriske arkiv i dag.